Jeg har rødt mads igen. Og det er med glæde, jeg kan melde, at der er noget stort på vej. Lege med Mona kommer ud her 1. maj, og det er simpelthen Neo Soul og West Coast, der så det rykker. Og jeg vil gerne forklare lidt om, hvordan jeg er kommet så langt. Jeg kendte jo Einar og Jazzy, og var midt med på hiphop og Burger King og alt det der var dengang. Thomas Parejle og Skater Boys og graffiti og sådan noget. Men det er ikke så meget det. Men der skulle jeg lave musik, og jeg studerede HF musik, og så fik jeg lov at lave musik. Fordi jeg blev syg, og så var det et sted for syg, hvor man kunne lave musik. Så blev jeg mere og mere rask af musikken, og musikken har virkelig pumpet nyt liv i mig, og givet mig en status nærmest. Altså. Nu har jeg over 500 fans på Facebook, og 10.000 på Twitter, og det er smukt, at man kan blive rask af musik. Og man kan blive rask af musik, ja. Og så er det også vigtigt, at I lige tjekker den der lege med Mona. I kan høre den på Reverb Nation for eksempel, under Rytme Hans, med lille H. Eller hvor I vil, altså bare google Rytme Hans, så kommer det frem med alt sammen. Og jeg lægger sgu ikke skud på, hvem jeg er. Jeg er over hele nettet. Så bare kom i omgang, og den her plade for sig, og det er gennembrudet. Og jeg bliver ved med at lave rap. Men jeg har mindre lyst til det, hvis I ikke anerkender, at jeg er god til det. For den her, det her svendestykke, det er mesterværk. Det bliver ikke bedre. Vi hører lidt andet her i baggrunden. Men det er den er der. Den er hele vejen igennem bare kroner. Det er bedre end de bedste. Så. Husk det lige.